alle sammen, og velkommen til den her vlog. Det er mandag i påskeferien i dag. Mega lækkert at have ferie, og klokken den er sådan kvart over 11 eller sådan noget. 10 minutter over 11. Jeg skal egentlig ikke sådan noget vildt sådan spændende i dag, men jeg tænkte egentlig bare, at jeg vil lave sådan en lille hyggelig vlog. Det eneste, der sådan sker ud over det sædvanlige, det er faktisk, at Uffe han skal op og have kiropraktik. Hvis I ikke ved, hvad kiropraktik er, så er det sådan en form for massage, men det er ikke sådan helt massage, men det er også noget, hvor dyrlægen sådan trykker nogle steder, og så bliver han løsnet, hvis han har brug for at blive løsnet og sådan noget, ja. Så det skal vi her kl. 12, så jeg vil faktisk bare lige skynde mig og få spist min morgenmad færdig, og så vil jeg komme over i stallen og lige få ham strilet, så vi kan komme afsted. Jeg er lige kommet ned i stallen, som I nok kan se, og skal egentlig bare til sådan lige at tage dem ind og strile lidt, inden vi skal afsted. Men inden da, så skal jeg lige se sådan nogle, et lille haul og nogle try-on clips fra en mega sådan spændende pakke, jeg modtog i går. Jeg har i dag været så mega heldig at modtage en pakke fra Junkyard. Jeg har modtaget ting fra Junkyard to gange før. Hvis der er nogen af jer, der ikke ved, hvad eller hvem Junkyard er, så er Junkyard en svensk tøjbutik, men Junkyard har også en dansk hjemmeside, hvor man kan bestille tøj hjem fra. Junkyard, de sælger også noget meget streetwear-tøj. De har nogle rigtig fede streetwear-t-shirts med logoer og fede hættetrøjer. Og så videre, og så videre. Og så har de også virkelig mange fede sneakers. Alle de ting, som jeg kommer til at vise jer lige om 2 sekunder, vil selvfølgelig være linket ned i beskrivelsesboksen, så det er nemt for jer at finde. Og der vil selvfølgelig også bare være et link til selve Junkyards hjemmeside. Men jeg tænker, at vi bare går i gang, og det første, jeg kommer til at vise jer, det er undertøj. Fordi at jeg gik lidt undertøjs amok, og der kommer altså ikke lige til at være try-on clips af det. Men jeg håber, at I forstår, hvorfor. De første par trusser, jeg har valgt inde på Junkyards hjemmeside, det er dem her. De er fra Calvin Klein. Det er bare deres helt normale, sådan store del standard trusser. Dog er de med en lidt smallere kant her, men det er fordi, at de kommer i sådan en topak, hvor der er to i, så de er lidt anderledes, end hvis man bare sådan køber sådan et par gange. Men man sparer i hvert fald også lidt penge ved sådan at købe en topak. Jeg tror, jeg ved ikke, hvor meget det er, man sparer, men man sparer i hvert fald lidt penge på det. Så har jeg fået endnu et par Calvin Klein trusser, og det her, det er de helt originale. Og som I kan se, så har de en lidt sådan bredere kant heroppe. Så har jeg valgt en matchende bra til. Ej, det er sådan en sports-BH, og den er bare super, super lækker igen, og den matcher helt perfekt sammen med de der trusser. Hvis du er en af mine yngre seere, som måske ikke er nået så langt til at gå med BH endnu, så har Junkyard i hvert fald et stort udvalg af sådan Calvin Klein og Tommy Hilfiger og så videre, sådan sports-BH'er, og de er i super lækker kvalitet. Eller hvis du bare hader at gå med BH og med bøjle, så synes jeg helt klart også, at du skal tjekke Junkyards udvalg af undertøj ud. Så har jeg også fået anskaffet mig dem her, og de er fra Tommy Hilfiger. Det er måske lidt svært at se farven, det ved jeg ikke, men de er i hvert fald bare sådan hvid og rødstribet. Det sidste sådan undertøj, jeg har modtaget, det er også fra Tommy Hilfiger. Det er de her underbukser. Virkelig, virkelig fede. De er i sådan en mørkeblå farve, meget mørkeblå, men så har de noget mega, mega nice. De har nemlig sådan noget mesh her i kanten. I kan nok godt se, at man sådan kan se lidt igennem. Så går vi sgu igennem alt undertøjet. Det næste, jeg har modtaget, er en Nike t-shirt. Så har jeg simpelthen også været så heldig at modtage en t-shirt fra det mærke, der hedder Hype. Det sidste tøj-item, jeg har modtaget, er en hoodie fra mærket Solid. Jeg måtte selvfølgelig også bare have et par nye sneakers fra Junkyards hjemmeside, fordi de har som sagt så mange at vælge imellem. Og jeg valgte et par Adidas sneakers. Det var alle de ting, jeg havde at vise jer i det her lille mini-haul, og så bare tusind, tusind tak til Junkyard. Hej Tøller! Hej Luffe! Så har jeg fået dem ind. Hej Polly! Og skal jeg have dem, Polly? Har du det godt, Polly? Har du det godt, Polly? Ja, Polly har det godt, godt, Polly. Mm. Hej, Luffe-hesten. Har du det også godt? Har du det også godt, Luffe? Ja. Yeah. Mm. Luffe, må vi se dit nye træk? Skal vi lige løsne dig, så kan du måske bedre. Så. Ja, yeah, nu er du dygtig. Vi var godt. We'll be right back.
Nå, for helvede. Ja. Du er så dum. Ja. Jeg er home again. As you can see. Kan I ikke godt stå her? Jo, det kører. Nå, yes. Jeg er kommet hjem nu med Polle og Uffe. Min mor er her også. Yes, men Polle og Uffe, de er bare kommet på fold igen, fordi klokken den er ikke mere end sådan 2. Og ja, så har jeg fået gjort alt det sure arbejde i stallen med at muge og give hø og vand og så videre. Og så har jeg også fået farvet lort ud af traileren og gjort den klar til næste gang, vi skal bruge den. Nu tænker jeg egentlig bare, at jeg vil slappe af og nyde påskeferien, indtil jeg her klokken 6 skal op og træne. Ja, der kommer jeg nok ikke til at filme fra. Men ja, der kommer egentlig ikke til at ske så meget mere, fordi at jeg kan ikke rigtig ride i dag, fordi man må ikke ride sådan dagen, hvor de har fået kiropraktik. Men jeg har en mega god nyhed. Mm. Oh my god. Kultum 2017. Jeg har været så mega heldig, at Splay Danmark igen i år har inviteret mig til Guldtuben 2017. Det er så mega sindssygt. Hvis du ikke aner, hvad Guldtuben er, så har jeg smidt et link ned i min beskrivelsesboks til Guldtubens hjemmeside, hvor I sådan kan gå ind og læse sådan om, hvad det er og hvad det går ud på. Jeg blev sådan mega sådan overrasket, da jeg fandt det i postkassen. Jeg var bare sådan lidt like, what? Hvad sker der? Og det er endda sådan VIP-plads og sådan noget, og jeg skal på rød løber og sådan noget. Sidste år, der lavede jeg en vlog. Den har I måske set, I don't know. Men jeg havde min kusine med. I år skal jeg dog have Stine med, og det blev bare så pisse hyggeligt. Jeg har et stykke tid været i gang med at finde på et nyt design til min kanal, så der ligesom kan være en rød tråd, fordi det er der ikke rigtig, føler jeg. Og jeg tror, jeg kom frem til, at det bliver det her. Meget enkelt, men I like it. Ej, klokken den er sådan, hvad er klokken? Den er 8:30 faktisk. Jeg er kommet hjem fra træning. Det har været et stykke tid. Det var pisse hårdt i dag. Jeg var mega ondt i mine ben. Så har jeg også fået lukket hesten ind. Fordi ja, klokken er så mange, jeg skal dårligt over sådan, og fodre helt til nat lidt senere. Jeg vil i hvert fald bare slutte den her vlog af nu, fordi at der kommer ikke rigtig til at ske sådan så meget fra nu af. Men i hvert fald tusind tak, fordi at I har set med. Og så må I ellers bare have det mega skønt, indtil vi ses i min næste video. Hej hej!